Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Green Comfort. Her vil fat i en rigtig god model, som er lavet som en ballerina-model. Den har den her lille rem herover, som kan justeres ved at trække i den her, og så ellers bare med velcro. Skoen rummer godt her i bredden, og den er lavet i sort glat skind, og så er der lavet nogle præfereringer her på siden, og ruskind bagpå. Rigtig flot kombination. Den hvide gummisål giver også en god kontrast til skoen, og er dejlig blød og fleksibel. Skoen rummer enormt godt i bredden, men også i højden her op til tæerne. Har man en specielt lavet sål, så kan man tage den sål ud, der er herinde i, og lægge sin egen i. Der er god plads til den. Sålen herinde i er en Energy Sole fra Green Comfort, som er en tyk, stødabsorberende sål, der formes efter foden. Når man tager skoen af igen, så vil sålen rejse sig. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.